Jeg vil sige fantastisk opsætning, super lyd og sindssygt gode skuespillere. Det er fedt, at den er sådan lidt genkendelig fra filmen, men det er bygget op på deres egen måde. Jeg var meget imponeret. Rigtig god stemning, og musikken synes jeg var super fed. Det var rørende, det var sjovt. Rigtig, rigtig god musik på alle måder. Fantastisk forestilling. Jeg har bare haft en fantastisk aften. Det var det en skøn forestilling. Det opfyldte alle forventninger. Ja. Super aften. Damerne er glade. Kom bare ind og se det.